Velkommen til. I dag viser jeg tips og tricks sæson 2, du skal kende til, inden du går i dit næste spil. Hvis man bygger højt op og skal hurtigt ned, som normalt fall damage, men hvis man tager vingerne frem, lige inden man lander, kan man undgå det. Og det er altså bare et ud af mange tricks, jeg kommer til at vise, som du ikke kan klippe af. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge Kogon J i iTunes, som til at sætte enormt stor pris på. Og du kan som altid finde dit helt eget Kogon J merch på kogonj.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Og til at starte med, der vil jeg vise noget med de her vinger her. Så hvis vi starter med at bygge sådan her 3-4 stykker ud, så skal jeg prøve at vise, hvad det er. Så hvis jeg kommer løbende, så sprinter og hopper herved, så lander jeg altså sådan her omkring. Men hvis jeg så tager vingerne på, så bare holder dem, og så gør det samme, og så hopper, så flyver altså jeg noget længere frem. Så hvis man løber frem med vingerne, så er man altså hurtigere. Og lad os sige, at jeg bokser mig op her, så jeg sidder her, og næste zone, den er altså jeg lige derinde. Så i stedet for at gå ud sådan her, og så flyve op, som ja, man normalt plejer, så er der altså rigtig stor risiko for, at man bliver jeg laser ud. Men så er der en smart måde, man kan gøre på. Så hvis jeg går ind i boksen igen, så vi åbner det her floor her, den her cone her, og så trykker, så bliver bare sådan skudt frem. Så det er en sindssygt god måde at rotere på. Og den er en smart måde, hvis jeg nu skal jeg efter en. Hvis jeg sætter sig den, jeg ramte der, og så et gulv, og så en til ramp, så tager jeg min vinger frem. Så hvis jeg trykker, så bliver man sådan skudt fremad, hvilket også er en sindssygt god måde til at jagte andre. Hvis så er det altså svært for dem at flytte væk, hvis man bare bliver ved med at gøre sådan her. Og lige ramme gang. Sådan der. Så er det virkelig svært for dem, hvis man bare bliver ved med at gøre det. Så skal vi se her. Whoop. Så er man altså sindssygt hurtigt efter dem. Og den sindssygt smart måde, man kan bruge de her vinger på, det er, hvis nu jeg bokser mig op her, så er fighter en, der er her foran. Så lad os sige, der er sådan en her, jeg bokser imellem os, fordi der er der altså nogle gange. Og han står herover, så lad os sige, han står her modstanderen. Og vi er altså herover, så hvis vi har sådan en rampe over os, så hvis vi trykker sådan der, så kommer vi hen og kan få et skud ind, hvilket også er sindssygt smart, fordi det ser altså overhovedet ikke, man kommer flyvende så hurtigt der. Så når man står her klar, så skal man bare tage vingerne frem, så kommer man altså herover til. Hvis man ikke bliver blokeret af det, der man har sat, og så trykker man, og så flyver man altså hele vejen herover, og tager man shotgun frem, skyder, bygger en ramme, og så skyder igen. Det er altså ja, et sindssygt fed måde at få et kill på. Hvis jeg lige prøver at gøre det hurtigt den gang, så ser det altså sådan her ud. Det er så godt nok et edit, men det er altså en rimelig smart måde at komme hen til en anden boks på. Og hen med det her nye sted her, så hvis jeg rører det grønvand hernede, så får man altså altså nogle blødninghoveder på ryggen, og de var altså for evigt. Det kan man altså bruge i forskellige retninger, så hvis jeg vil lige ud, så skal man bare kigge og holde W nede. Hvis jeg vil til siden, så kan man bare holde A nede eller D nede, og så kan man altså også flyve opad med dem. Det eneste, man ikke kan, det er at flyve er sådan her nedad. Det kan man altså ikke gøre. Og med det her lyn her, der tager man altså ikke fall damage, så hvis jeg bruger det, så efter den har jeg skudt de der to første skud, så er det sidste skud der. Så når jeg lander igen, så tager man altså ikke fall damage. Så det er meget godt at vide. Men noget andet sindssygt smart, man kan, hvis man har de her dødningerhoved på ryggen, og så bruger det her lyn her, det er, at hvis jeg går op og trykker, så kan altså jeg skifte retninger. Så når jeg har skudt et skud, kan man sådan jeg skifte retninger op i luften, sådan, så man er endnu sværere at blive ramt. Så det er altså mega fedt. Lad os nu sige her, der er en her foran, der har bygget sådan en der jeg dør der. Så hvis jeg dasher, så vil jeg altså bare flyve gennem døren sådan der. Så er der altså ikke noget, man bliver stoppet af væggen. Så flyver man direkte igennem. Og med det her jeg grønne dasher, så tager man altså heller ikke fall damage. Så hvis jeg bruger den heroppe, så jeg ikke fall damage, når jeg rammer jorden. Man kan også bare bruge den, når man er alligevel anden. Så der er rigtig mange måder, man kan undgå fall damage på. Og det samme med de her vinger her. Hvis man flyver med dem, og man er nemt at blive skudt ud, så kan man altså lave sådan nogle her rull her, som er, det gør det ekstra svært for modstanderen at ramme en. Og hvis man har de her dashes her på ryggen, og man ser en modstander, der for eksempel er bokset op her, og så man skal hen og tage en af hans væg, så er der en smart måde, man kommer ind i boksen på. Så hvis jeg har min SMG her, så skyder den, så den er rimelig low. Så når den skal lige til at gå i stykker, som I kan se det på livene, så kan man altså dobbelthop, og så trykke på mellemrummet to gange, og så flyver den i boksen. Og det ser altså nogenlunde sådan her ud her. Og selvom de står og holder væggen herinde, så flyver man stadig ind igennem. Og så lander man altså herom bagved, og så kan få et nemt skud ind. Så det er altså også en sindssygt god måde at komme ind i andres bokser på, og overraske dem totalt meget. Så hvis vi prøver det igen, skyd væggen. Og sådan der. Så skyde. Jeg glæder mig sindssygt meget til at selv at gøre mod andre spillere. Og sådan, så man skal få en medalje på en ny sæson, der er til ved at gå hen til den her statue her. Så skal man rive den ned. Og til at starte med kommer der de her investere her, man skal dræbe. Og efter noget tid, når man har dræbt flere af dem, så kommer der den her boss her, som man så skal skyde ud. Og efter man har fået skudt ham ud, så dropper han altså den der medalje der. Og her er der altså Seifen-medaljen, han dropper. Og her der er der altså alle de forskellige medaljer. Og så er der også de der MFX, man får til medaljerne, når man dræber de der bosses der. Jeg vil lige forklare hurtigt, hvad de forskellige gør, hvor man får dem. Så hvis vi starter herover, der er der altså medaljen, der giver Seifen. Og for at få den, så skal man altså fight ham, der er her ved The Underworld. Og så dropper han altså den der SMG der. Så har vi den næste medalje. Det er den der Agility, hedder den. Og man får de der
bandages med på ryggen, og han dropper altså den der shotgun der, og får fight ham hen til Grimgate. Så har vi næste medalje, altså den der med speed, og der får hun den der, ja, DMR der, der er altså hen ved, ja, Zeus, man gør det, og det er det der sted, der hedder Mount Olympics, hvor man, jeg kan få ham ud, og så den sidste medalje, altså den der combat der, og der får man den der assault rifle, der er altså helt ned i, ja, bunden hernede, hvor man kan, ja, fight ham, og det er de forskellige medaljer, gør det, at Siphon, den kan altså liv per kill, så man dræber andre, får man liv, så har vi agility, det er som sagt det der dashes, man får, så der er speed, den giver altså, så man løber hurtigere sådan noget, så den er også rimelig fed, og så er der combat, den gør altså, det er ens, ja, for man skyder på afstand, de gør mere skade, og noget andet svar, man kan med den ene medalje, det er altså, nu er jeg bygget rimelig højt op, men fordi jeg har den der aspect of speed, så kan jeg altså undgå forhold til at smide den medalje, så hvis jeg kommer løbende og så hopper, så tager jeg altså ikke forhold til at ramme jorden, så det er sindssygt smart, så altså både den her speed medalje, og så er der den der agility, de to medaljer der, der tager man altså ikke fall damage, fordi agility, det er den der, hvor man får de her dødninghoved bagpå, og så er der faktisk kun to steder, man kan op på landsform, og det ene sted, det her på Loot Island, hvis man går ned under her, så løber helt vejen i bunden, så er der sådan en weapons her, hvor man kan op på landsform, så det er altså det ene sted, og det andet sted, man kan op på landsform, det er ved de der våbenbunkers, der er kommet, det er altså alle de der steder, der, som vi kan se på skærmen, det er de der, ja, våbenbunkers, der kan man også få noget sindssygt loot ned i, så det er altså kun de steder, hvor man kan op på landsform nu, så det var altså sæson 2 tips og tricks, og jeg håber, I kunne bruge nogle af dem, og skriv ned i kommentarfeltet, hvilke trick du bedst kunne lide, og hvis du sidder ud med et trick, som jeg ikke har fået nævnt, så hop ned i kommentarfeltet og skriv det, fordi så kan vi alle sammen lige blive klogere på det. Og hvis du kunne tænke jer flere af denne slags video her, så husk at give videoen et kæmpe stort like, og det er bare at sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.